Så står vi over foran en LMC fra 2004. En mellemstor campingvogn. Udvendigt, der plejer vi lige at løbe igennem et par buler og skrammer. På fortælsiden ser det ikke sådan lige ud, som om der er nogle buler og skrammer umiddelbart. Ikke nogen større i hvert fald. Jeg ved, den har lidt om på den anden side. Dem kan vi lige så godt få nævnt 1, 2, 3, 4 buler op for oven. Så den har nogle bitte små buler på siden. Det skal man bare lige være opmærksom på. Så noget som en lygte, der sidder her for eksempel her, det er sådan noget, som vi skifter under klargøringen. Den har lige været lidt på der, men ellers så alle de der små skavanker, lågen her for eksempel også her, den er også knækket derpå. Det er også noget, vi skifter under vores klargøring. Alle de der små ting der, dem skal vi nok få styr på. Indvendigt på vognen herinde er den med dobbeltseng. Ja, stor dobbeltseng hen her i forenden. Stor badeværelse med brus, tagluer og så videre der her, med klar glas i også. Fordelen ved den her, det er simpelthen, ja, du skal næsten lige prøve lige at se her, fordi der har du den her køleskab der oppe i højden, du har en stor frostboks, og du har et separat køleskab hernede. Det synes jeg, det er en super god ting. Klædeskab herinde også her, også med masser af plads i. TV-antenne har du også på den her. Varm og koldt vand er der selvfølgelig også i den, kunne jeg lige se på hanen derinde også. Her der har du så et stort tv-bord. TV-beslag også, hvis man skal have det deroppe i. Køkkenbord, stadigvæk et stort køkkenbord på vognen. Det er en mellemstor vogn, som jeg siger. Så der er godt med plads i den, hvis man vil bruge den både som fastligger, eller hvis man vil bruge den til at køre med. Den kan lidt af det hele der. Sådan ser kassebussen ud. Og håndvasker ned her igen med koldt og varmt vand. Der er lidt mere lys der. Sådan der varmt vand i hanen og også der. Alt det der med kontrol af vand og varmvandsbånd og så videre, det er noget, vi får lavet derpå. Vi laver kontrol på alle vogne, inden vi sender dem ud, også gastester og så videre. Syn og bremsetester, indregistrering, alle de her ting. Ja, rundsædegruppen hernede her skal man også lige se hernede. Blå farver, og egentlig pæn i stoffet også. Den her, den er sådan lidt specielt lige at køre tilbage der. Og ellers så synes jeg faktisk ikke, der er så meget at sige. Den skal have en karakter fra 1 til 10, og der vil jeg give den her et 7-tal. Jeg synes, den ligger over middel med hensyn til, hvordan den ser ud og hvordan den er blevet behandlet. Mange gange så kigger vi også lidt på bordpladerne her, hvor skrammet er de, hvor meget har den været brugt. Det kan man godt sådan vurdere lidt ud af mange gange. Men det skal blive en vurdering op til jer selv. Kom ind og kig den.